Hallo YouTube. Hallo, Kristoffer glemmer at sige det. Jo, nej, jeg sagde det. Det ved jeg, men vi skulle have ventet lidt. Man kan ikke flyve herinde. Nej, det ved jeg. Fuck ja. Har du kaldt Aura Speed op på det højeste? Nå ja. Det er bare den Kill fuck. Aura Speed. Ja, det er mega irriterende. Ja. Fuck, jeg kan fly med i spawn. Ja, nu dur det. Godt. Nu gør den bare kun sådan, jeg går efter players. Men det er da også godt. Det dur kun, hvis jeg godt til sådan... Okay, mappet kommer om 30 sekunder YouTube, og så håber vi vinder. Og Kristoffer, vi optager, vi laver nok 2 runder. Så Kristoffer, vi skal optage sådan 2 runder. Og hvis vi ikke kan det, så stopper vi videoen. Ja, men Kelaro, det dur nu. Okay, men så stopper vi videoen, hvis vi ikke kan optage så længe. Og så laver vi en til video. Der er den elsker det fly. Okay, vi er klar. Ja, så kan vi løbe om 30 sekunder. Okay, have chest ASP til, hvis du har den. Den ligger i render. Wonder... Og det er chest inde med spawn. Ja, okay. Okay. De chest inde med spawn, det er ikke ender chest. Vi laver dem til rigtige chests. Okay, nu er vi start. Vi starter Okay, 10 sekunder. 5, 4, 4. 3, 2, 1, go! No. Fuck, jeg har gjort det. Jeg fik ikke noget. Kristoffer, kom nu, kom nu. Kom nu. Skal væk. Åh. Jeg vil skal lave til. Ja, kom nu, skynd dig. Vi har ikke særlig meget tid. Jeg kildede en. Nej, bliv hurtigt, lad være. Vi dropper ham. Kom. Hjælp, Sorry. Men lige er der. Au, at mig. Dræb mig. Hallo, kom nu, løb. Kristoffer. Hvad? Du dræbte mig helvede til. Jeg døde. Flot. Du fik mig til at dø. Du fik også mig til at dø. Nej, jeg rørte dig ikke. Ja. Der var en bagfra med stressvær. Og så slog du mig ned til 3 liv. Og så døde jeg. Og jeg døde. Også. Ja, men vi er i hvert fald tilbage, når vi er i en ny runde. YouTube er tilbage. Ja, men vi er ikke inde endnu. Nå. Har du gjort huf? Ja, jeg er lobby 2 og venter. Stop Jeg er op. også i lobby 2 og venter. Ja, jeg er lige bag dig. Gå, hvad for en skulle jeg? Kom. Jeg har efter mig. en SG 185. SG 185. Vent lige, du må ikke join lige nu. Nej, den kan man ikke. Vi kan ikke starte en. SG 184. Nej, vent lige. SG 184, den er begyndt. Det er Leaf Game. Okay, skal vi så Den skal tage... være i lobby. Skal vi så tage SG 189? Eller skal vi tage... Ja. Det er jo Leaf Game. Jamen, hvad skal vi tage? Bare helt tiden følg efter mig. Jeg kan ikke finde dig. Jeg er lige bag dig. Følg efter dig. Kom. Hov! SG7! Jeg Heroppe på den! Heroppe! Ej, det er for sent. Eller, nej, vi kan ikke nå det. skal altså bare trykke på den ved dig. Så er det der. Du kan jo ikke have den. Du kan have rulleknap. Jeg har den. Jeg har bare ikke det der, den der læder ting. Hvad for en lavet ting? Nej, jeg har fundet en SG56. Så blev det lige 24 på et sekund. Haha, jeg zoomer ind på det. Kom. SG 48, 4-24.
Yes. Deroppe. 100. Jeg er inde. Jeg er også inde. Nu skal jeg bare trykke på dig, når jeg gør det der. Du skal bruge rulleknappen. Så skal du trykke ned på den. Står du så added NPN as a friend? Nej, fordi du lyser ikke blå. Hvad med en blå? Du lyser ikke blå. Nå, det er fordi, har du den der middelklik friend til? Den skal være blå. Middelklik. Den ligger i Vault. Den ligger i Vault. Nej. Ja, den har til. Godt, så skal du prøve at trykke, og det er lige meget. Bare lad være med at have kælder over i nærheden af mig, okay? Jeg har også taget det fra. Ja. Jeg sætter det kun til, når sådan er far, okay? Jeg synes, den ikke fight. Ja. Det er mega... Så hvis jeg får lidt liv. Jeg synes, det er pisse irriterende, men altså, ikke... Hallo, prøv lige at høre. Skal jeg ikke først gå og attack, og så hvis jeg får lidt liv, så stiller du lige kælder af til at gå og attack på dem? Jo. Prøv at mig. Jeg fik snitsvar! Jeg glemte at tage noget. Hvor er du? Jeg kan se dig. Ja, det bare kom hen til mig, jeg kælder af til. Bare kom hen til mig, jeg har andet der. Glem det lige. Hey, jeg træsvær til dig, Her. Kom. Så skal du løbes. Okay, den der kan. Har du en diamant? Nej. Dammit, jeg har en. Du har heller ikke kilder af til, har du? Jo, her. Jeg skal bare lade dræbe her. Nej, nu jeg tror ikke, du kan. Her, guldtidsplæg. Jeg kan sgu da godt dræbe. Jeg har vundet survival games mange gange. Her. Okay. Jeg døde. Kan du spectate mig? Jeg lægger helt vildt meget. Okay, kan du spectate mig? Hvordan gør man det? Du skal bare stå og kigge på mig, når du er død, så kan du flyve. Så skal du bare stå og kigge på mig og se, hvis der er nogle players i nærheden af mig, eller sådan noget. Okay. Jamen, hvor er du af det? Jeg er i spawn nu. Er det spawn? Ja. Med et hub i gang? Nej, jeg er ikke død. Nå, jeg er så ude i level 2. Okay, du tager bare en runde. Så kan du bare bruge kælder afrunde, der jeg er med. Jeg tager bare lige min runde, okay? Ja. Så tager du din. Jeg har alligevel så gode ting, så jeg har ikke rigtig lyst til lige at dræbe mig selv. Ja, de fleste ved, at jeg har opdateret mit hack, tror jeg. Jeg kan ikke huske, om de har sagt det, men... Ja. Nu er det ekstra okay, jeg godt. starter på en runde. Jeg skal starte nu. Okay. Jeg slår bare kilder af til. Ja. Nej, jeg døde! Dammit! Bitch! Skal spille en runde selv, okay? Ja, jeg tager også bare en runde selv. Holy fucking hacker! Hallo Kristoffer, jeg fik fuld iron gear, ikke? Så undrer han mig seriøst. Han er pissesygt hack. Jeg døde allerede. Jeg stod bare og prøvede til en chest. Shit. Fuck den lille new. Heldigvis killede jeg en. Ja. Hey, er du inde på en? Ja, men du kan ikke nå at join den. Der er 24 players inde, og der kun kan være 24 inde.
YouTube, vi ses om 5 minutter. Ja. Hvorfor lige 5 minutter? Det er 5 minutter tilbage. Nå. Fuck, jeg på autobahn. What does fuck say? Beep, lol, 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 yeah, boo boo, du du du, lol, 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 jeg skal bare lol, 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 udråbstegn, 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 lol. lol. Hallo, det blev mit yndlingsmap. Hvad for det? Mit yndlingsmap, det er sådan et nettermap. Der plejer jeg altid at vinde. Mit yndlingsmap, det er Death the Hunter. Dem kender jeg ikke. Nå. Jeg elsker bare survival games. Du engang sagde, at du havde det. Det var på Mindtime. Fordi man får så hurtigt gode ting. Nogle gange man skal jo godt det der SK Pro og sådan noget. Hvad? Det er fordi man kan godt det der SK Pro, ikke? Ja, det synes jeg også er lidt nederen. Men det jeg synes der er allermest nederen, det er, at Okay, ja. jeg startede. Nu Jeg må også jeg kommet bare ikke med. dø. Nu må jeg bare ikke dø. Hvorfor? Så Jeg må heller ikke. Fuck, jeg har syge ting. Nu tager jeg sgu killer af til. Det skal jeg godt nok have til. Shit, man. Lige nu går det bare fucking godt. Jeg har stensmør. Og jeg er begyndt. Fuck, hvor noget lort. Jeg fik intet. Der var en, der fik stensmør, han åbnede alle i spawn, ikke? Mm. Lol. Jeg er begyndt. Okay, Det er mega godt, det der chest finder. ja. Fuck, jeg har lavet... Jeg har en økse, og jeg får pisse gode ting. Okay. Og den her episode blev hedder Minecraft Hunger Games episode 1 med Noah og Christoffer. Yep. Yippie! Yuppie. Det bliver helt sikkert rundt. Det fuck, det var mega godt parkour det der. Det var godt parkour det der. Perfekt parkour. Nå, den er taget. Jeg er stadig Og jeg har set en Hunger Games episode, hvor når jeg skulle lukke ned, så jeg sådan en Hunger Games episode. En, der klarede et game, hvor han var imod masser med fuld iron gear og sådan noget, og han spillede sådan en runde, hvor han ikke måtte have armor på, og han vandt. Det synes jeg var lidt sindssygt, og det var uden hack. Fuck, jeg bliver ownet med mig selv. Jeg så bare først ud og kom spændende. Hjælp for helvede. Mamma mia pizzeria. Holy crap, jeg har Iron Sword Enchanted. Lol. Fordi 1 jeg minut dræbte skal vi min gå. ikke. 1 minut skal vi sige farvel. Lol, man kan smadre i de her Hunger Games. Lol. Har du overhovedet prøvet det? Nej. Godt, Iron. Der var en, der var super hacker, han havde sygt meget XP. Han enchantede desværre, han fik smite V. Mhm. Jeg tror, han var owner. Og jeg hackede, så... Ja, så der er ikke noget forskel. Jo, lidt. Men det er lidt sindssygt. Et smite V svær, og det er nærmest helt umuligt. Ja, men vi vil sige farvel YouTube. Ja, hej. Bui. Bui. Og nu husk, hvad jeg lærte, du skal sige, når vi er færdige. Gaming.dk Gaming.dk